til at prøve at gå efter Nexus'en. Hvor vi skal være lidt mere. Ja, det var det, der gik for Nexus'en. Det var den fejl, vi havde. Som kunne gøre det, det tror jeg. Det tror jeg. Der var den allerede så godt som tabt. Det var vores chance, det var at få Nexus'en der. Det ved jeg ikke. Vi har en on-rank, en gold 1, nej, to gold 1 og tre, nej, to gold 3. Varek kan, så Varek og Janna er ikke så. Så hvis vi taber den her, så er det jo sådan. Det er lidt. Bare sådan et eller andet. Hvorfor banner folk mig så sige, er det de samme igen nu? Det ved jeg ikke, han har begyndt at komme lidt op sådan med folk. Nå, jeg har han counter op mod Asphal midt. Åh, ja, det kan godt være, det er Master G i midten. Hvad de banner det for? Det vil jeg ikke være glad, hvis det kommer frem igen. Det, har de, det er det for ham. Det har de gjort sådan, en dag. Sådan lidt i hvert fald. For counter Asphal. Og i Korea med faker og sådan noget, spiller det. Jeg ved godt, han har spillet det et spil, men tre spil. Sådan der, vil du ikke sætte smite på allerede nu? Time for a true display of skill. Vil jeg gerne. Tak. Han spillede det tre spil, mener jeg, og så er der nogle andre, der er så begyndt at bruge det. Jeg vil også spille det. Det er så mange spil i forhold til, at han ikke spiller. Hvad mener du? Er det carry, eller er det bare spillet? Han spiller faktisk rimelig meget over lige nu. Fake. Ah, det er endelig fattet. Du løber ikke. Hvad skal vi have? Jeg vil have vores licenser til via. Jeg tager Sofia. Okay. 3, 2, 1, nu. Ej, har vi to gange? Jamen, jeg kan da godt skift. Nå, jeg henter mig lige noget at spise. Ja. Muligt til noget, eller? Jeg tænker, jeg skal have Jace. Så skal vi have et andet, like Janna, nej undskyld, Janna til at disengage eller sådan noget. Det kunne godt fungere. Men vent lige med at logge ind så lang tid som muligt, fordi sådan skal lige have et andet. Okay. Jace og Janna, eller? Ja. Jeg tager Janna. Ja, 3, 2, 1. Det er ikke som om, vi har et lægegame at gå efter alligevel, bare med det, de havde der. Jeg sidder og flamer hele tiden. Ja. Spørgsmålet er, om jeg skal take nice. Spørgsmålet er, om vi skal lane switch. Ikke på dig, men bare på andre folk. Nej, det skal vi ikke. Vi får bare en meget defensiv bot lane, så. Det er fint, hvis vi kan få Jace op at gøre. Er det Gnarl eller Nautilus? Det er Nautilus, der er det. Jeg er tvivl, om skal tage Ignite eller Teleport. Hvis vi fokuserer gangster, så ikke ved, du gør. Ved du hvad? Jeg tror, det er den bedste måde at vinde, vi får det her. Lad os tage kliks. Gul 3, gul 1, gul 2, gul 4, og plat. 5 på Ari. Okay. Men det er længe siden jeg spillede Jace, det her kan godt gå rigtig galt. Knar til hvor? Og knar kørt. Et relativt offensivt en build klar nogle smart switch. Det er nemlig rigtigt.
Åh oh, nej, vi spiller mod en Fnatic-spiller. Det der med at vente så. Åh nej. Hvad synes I om, lige nu der er en 94-årig mand i, Tyskland, der er blevet dømt? Ja, ja, ja. Det der. På grund af, at han har været SS-officer. Er det det der med nazi, eller hvad? Ja. Eller hvad er det? Ja. Han var... ham, der talte deres penge, var det vist? Ja, det er præcis. Inden de, eller, ja, inden de blev gasset. Jeg tror, det er for længe, lang tid siden, at det gør nogen forskel. Jamen også, det der er lidt mærkeligt ved det, var, at det var på ingen måde ulovligt, da han gjorde det. Det man jo også lidt til et eller andet sted at tage med, synes jeg. Er han fuldstændig set den daværende regering? Når en mand er så gammel, så gør det sgu ikke forskel, når han er fængslet eller på pension. Nej, det er så videre. Vi lader penge lave en sag mod ham. Ja. Ja. Men det skaber drama, og det... Jeg tror, det er fordi, det skaber drama, og det kan give penge, altså... Alt det tv og sådan noget. Jeg gør det meget. Det er helt utroligt, han er nået at være her hele tiden. Så at sige. Det er noget, de har gået meget op i. Men du kommer hurtigt top, eller hvad? Ja. Ja. Der er en til, der bruger mit iPad, kan jeg se. Jeg har været også fedt. Fedt? Ja. Det er godt, du siger det, Blaps, fordi det er noget pick, jeg kan bruge, så måske hvis det bliver godt. Jeg har meget liv på at være aggressiv. Det er nok. Jeg tager lige skottel, så kan han blive lille igen nu. Ja, han er næsten stor nemlig. Ja, så er jeg godt lige. Han bliver stor nu. Jep. Jeg går op og tager det og står og venter. Men når du er solo, om det kan du også bare gøre. Ja, jeg måtte nødt til at tage det kill, jeg kunne få. Ja, det var den. Så kom hernede i midten. Ja, på vej i. Men jeg er level 2, men jeg har ikke gang. Det er spils. Det er, når hun water bundbusken nu, hvilket er perfekt. Ja, hvis hun så ikke holder sig dernede. Jeg har sagtens søvn hende udefra. Han TP'er. Nej. Vektor. Okay, nu er hun low. Jeg tager lige red, så kommer jeg. Hun er ikke en skid i mana. Han kører damage klar. Ja, man kan begynde at gøre. Ikke hvis man taber. Nej. Nej, hvis du er bagud, så bør du ikke tænke. Det er ikke, du kan godt køre damage klar. Ja, jeg tror, jeg den har billedmæssigt svaret lidt til det sendte op. Det sendte? Ja. Der er ikke nogen råd her. Jeg kan prøve at komme ind med lidt. Hvem vil ringe dagen til dig? Hvad er der nede? Ja, der er ikke. Og der var en vild. Men Klaus eller så her. Kommer ned så også. Jeg kommer ind mod midten. Det er foran mig på. Bare kom væk. Det er fint. Vi fik kill på lane, og de får kill på job. Han kommer ned, jeg tror, jeg er bag også. Nej, jeg tror, Moody's løfter mig, fordi han tror, jeg backer her. Hvor mange kommer ned der også? Det kan også være.
Han er fuld liv. Jeg føler, at han har ombestemt sig, når vi forsvandt på lige. Hun er der. Der. Ari begynder ikke XP på det. Det var først nu. Nej, han står stadig. Er der væk til op? Han røg lige der. Welcome in! Push. Det gør, at man flasher med igen, jeg ved ikke helt. Jeg har ikke night top, hvis du har lyst til at komme op. Ja, jeg kommer. Eller hvordan, nej, dragen vil kunne tage, hvis du gør det. SS er van. Van SS. Jeg kan ikke se ham. Nej, her. Nej, her. Pusher den her. Bare du skal tage B. Jeg kommer stadig godt. Ja. Okay. Ja. Det var ikke nogen gode. Her. Hun går ind her. Ja. Kom bare ind her. Nej, okay. Nå, lad mig. Nå, lad mig. Nå, lad mig. Nå, lad mig. Skal jeg starte nu? Jeg begynder tilbage ind. Ja, den må faktisk gerne. Jeg kan ikke se Ari lige nu. De løber bare dem og drager. Rain it up. Rain kan komme midt. Jamen, vi skal tjekke den drage, vi kan ikke bare ignorere det. Okay, hun er der ikke, og jeg tror ikke Norsu skal tage en lane. Så er de tørt nok ikke. Men Rain var ikke. Jamen, hun er der bare liggen. Det er sjovt, det er åndssvigt. Ja, yeah, yeah. Og altså, jeg kan nøje med lidt. Jeg er klar. Jeg kommer ind her. Der er den her. Jamen, det er fint, det er hendes udbrugt så. Du drinker det, eller skal bare back? Nej, jeg kan ikke. De pusher... Nå det? Ja, det kan være. Jeg kan putte en min wave op under hendes tårn, faktisk. Lige on rundt her. Nej, jeg kan ikke putte... Kom nok, Kraner. Jeg får lov til at gøre.